Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Kanin. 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 Hest. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Rev. Rev. Kanin. Kanin. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. Blomst.
Blomst. Blomst. Lehm. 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 Hon. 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 Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. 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 Ører. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Ansigt. Ansigt. Ører. Ører. Øj.
øje, næse, næse, mund, mund, fod, fod, hals, hals, mad, mad, kylling, kylling, fisk, fisk, bøf, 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 brød, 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 æg, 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 kartoffel, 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 ris, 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 sukker, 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 marmelade, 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 vand, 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 mælk, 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 undskyld, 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 bøf, bøf, brød, brød, æg, æg, kartoffel, kartoffel, ris, ris, sukker, sukker, marmelade, marmelade, vand, vand, mælk, mælk, undskyld, undskyld,
Brun. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. Sæd. Sæd.
sæde opkald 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 sted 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 blæve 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 et hår et hår et hår ben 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 købe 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 sige sige holde øje holde øje efterår efterår sæde sæde opkald opkald sted sted blæve blæve et hår et hår ben ben købe købe bage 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 terninger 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 vil have vil have vil have vil have løb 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 spille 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 skære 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 skrig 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 hoppe hoppe
Hoppe. Hoppe. Synge. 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 Takke. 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 Bage. Bage. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Synge. Synge. Takke. Takke. Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst.
Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy. Purdy.
Hurtig. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. I. I. Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig.
Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel.
gammel grøn grøn sort sort grå grå blå blå farve farve dyr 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 bryst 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 elefant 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 slange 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 delfin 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 våd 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 lav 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 skulder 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 dyr dyr bryst bryst elefant elefant slange slange delfin delfin våd våd lav lav skulder skulder tand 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 tand
Knæ. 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 Albu. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mave. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albu. Albu. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. Farfar. Farfar.
Farfar. Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. Blyant.
blyant blyant viskelæder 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 tante tante søn søn datter datter nevø nevø notesbog notesbog penalhus penalhus taske taske saks saks blyant blyant viskelæder viskelæder lineal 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 lim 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 morgenmad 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 frokost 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 aftensmad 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 køkken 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 plade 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 gaffel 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 kniv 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 grøntsag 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 lineal lineal lim lim morgenmad morgenmad frokost frokost aftensmad
Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Fodbold. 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 Fodbold.
Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Skrive. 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 Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. Ankomme. Ankomme.
Ankomme. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Få. Få.
Få. Få. Finde. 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 Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Mailing. Mailing. Tage. Tage. Håber.
Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. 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 Køer.
dræbe, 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 børste, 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 børste. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Blæse.
Blæse. Besøg. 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 Sitte. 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 Sinde. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sitte. Sitte. Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. Stærk.
stærk, stærk, bag, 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 tyk, tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Ret. Ret. Tynd. Tynd. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg.
Røg. Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. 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 Mod.
bro, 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 skat, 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 skat. I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Ja. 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 Ligge. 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 Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Ja. Ja. Ligge. Ligge. Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. Chef. Chef.
chef besked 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 blod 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 mønt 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 kæmpestor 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 fængsel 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 stolthed stolthed bombe bombe måltid måltid glæde glæde chef chef besked besked blod blod mønt mønt kæmpestor kæmpestor fængsel fængsel scene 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 stemme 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 kyst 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 muskel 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 tidsplan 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 frisk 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 helt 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 vagt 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 hukommelse hukommelse
Hukommelse. Hukommelse. Dal. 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 Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Billede. Billede. Et frygt. Et frygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik.
Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Fly. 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 Helbred. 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 Hej. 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 Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Fly. Fly. Helbred. Helbred. Hej. Hej.